behagelig temperatur. Ja. Hvor er vi henne? Vi er ankommet til centrum Barcelona. Hvad siger du til Barcelona indtil videre? Det er en dejlig by. Vi har i hvert fald fået gået lidt skridt. Det har vi. Jeg har fået vabler på fødderne. Vi kom klokken 11. Ja. Klokken er 17. Klokken er 17. Vi kunne først tjekke ind klokken 3, så vi fik lige 4 timer, hvor vi gik op til Park Güell. Der var 3,5 kilometer, men det tog en time. Og vi tænkte, vi bare kunne købe billet, når vi kom herop. Men der er først tider i aften. Ja. Så ved I hvad? Vi går der bare tilbage igen. 3,5 kilometer. Ja. Men hey, der er flot. Det er virkelig flot. Nu er vi på vej til Food Market. Ja. Nede ved havnen. Vi har fået lidt ost. Og så kiggede de alle sammen på mig, og så sagde jeg, gracias. Så nu skal vi lige have lidt ost. Så du ved ikke, hvad vi får? Nej. Jeg tror, det er nemmentaler-agtigt. Har du spist den anden og den lange også? Nej, jeg gav den til min sidemakker. Jeg er lukket. Vil du have min? Vil du have den her så? Nej, jeg kan ikke spise mere. Det er godt, du bliver forenet det her. Det kommer ikke ud nogen steder. Hej og velkommen til Barcelona dag 2. Mushroom toast. Det kunne sikkert også være lækkert. Det ser godt ud, den der. Turkish cake. Skål. Morgen, Jes. Godmorgen. Kan du ikke lige fortælle, hvad planen for Barcelona er i dag? Jo, vi har lige fået lidt morgenmad, og så skal vi videre til... Sagrada Familia. Som jeg synes sige det. Efterfølgende skal vi mødes med Katja og Niels, som er et par, jeg kender fra Danmark gennem noget netværk. Og ellers så tror jeg, at resten af dagen står på at få gået en masse skridt. I går gik vi 30.000 skridt. Du havde ikke linsen på, da vi var i Vietnam. Det var sådan, det var, ikke? Ja, der havde jeg ikke købt den endnu. Nej. Og der havde du heller ikke mic på. Der havde jeg heller ikke mic på. Prøv lige at overveje, hvor meget jeg har opgraderet, var. Så folket herude kan få en god video. Vi står lige og venter på vores guide, fordi vi er dumme nok til at bestille med guided tour. Nej, vi er dumme nok til at være for sent ude til at bestille, så vi kun kunne bestille med guided tour. Ja, og jeg foreslår så, at vi bare skal gå ind i kirken. Jeg er bange for, at vi får skæld ud. Så nu står vi ved meeting point, og jeg har en plan om, at vi skal lave en Houdini. Hello and welcome to Familia Sagrada. Today we're gonna show you this church, so just follow me. Ja. Wow. Det ser fandme lækkert ud. Du har også fået blåbær ud, skat. Skål. Skål. Ja. Tænker du kunne lide det? Ja. Er det menneskeligt? Det er okay. Men det er ikke... Jamen, vi kom i går. Vi var jo tidligt op. Sådan noget klokken 2:15 stod vi op.
Det er altså cirka 3 minutter siden vi bestilte. Klokken den er 9:30, så jeg har lige fundet os et sted, hvor vi skal have noget mad. Gracias. Hvor vi bestiller lidt forskellige retter. Hvad dag er det i dag, Jes? Det er den 28. april. Jeg fylder 25 år. Og det fejrer vi lige med en løbetur her fra morgenstunden af. Er den god? Første croissant som 25-årig. Også første kaffe. Den er godkendt. Lo que dice él, pero él no te dice la noche de motel que tanto te amo no te quiso responder, que prefiero una groupie y a tener tu piel cuando lo vas a ver. No es un secreto que quiero darte escondidas, yeah. No es un secreto que he guardado pose solo para ti. Vi er på vej ud for at få en massage. Det trænger kroppen til efter 2 dage, hvor vi har gået mange skridt. Hold op. Det bliver godt der. Jeg ligner en, der har fået tæsk. Skål. Skål. Tak skal I have. Hvor er I søde. Tak fordi I ringede. Hej hej. Hej hej. Jamen, jeg håber lyden er okay. Vi er kommet ind på et sted, der hedder Tapeo, hvor vi har booket bord. Og sidder her i baren og skal have noget mad. Skål, min skat. Tillykke med fødselsdagen. Tak skal du have. Tak for en fantastisk dag, og tak for nogle gode dage. Tak. Og vi får nogle flere gode dage og over alt sådan noget. Oliventoppermad. Det tror jeg også, det er. Skål på det. Skål. Vi er blevet anbefalet det her pizzasted, som skulle være blandt de bedste her i Europa og faktisk også verden. Så nu har vi bestilt pizza med chorizo og stracciatella.
Hold da op, bare. De ser syge ud. Prøv at kigge. Ja. Nu er vi med det. Er du med? Det var godt. Det ligner lidt en gris hernede fra. Stilo. Skal vi have dem? Ja. Okay. Så er jeg lige taget ud for at handle ind til udflugt i morgen. Vi skal en tur til Montserrat. Vi pakker lige en taske og tager lidt provianter med. Vi er på vej til stranden for at få lidt mad, fordi det har vi jo ikke fået Nej. længe. Jeg sultede hele dagen. Så nu skal vi ned og finde et godt spot, hvor vi lige kan sidde med udkig ud over vandet. De så virkelig gode ud. Han puttede et psykopatlag mortadella, eller Mortadella. fanden det var inde i den. Ja. Kom pølsen ind i. Pølsen kom ind i. Pølsen kom ind. Det var godt. Som man jo siger. Den blev lige varmet op. Det er jeg glad for. Ja, ikke nogen, der kan lide kold pølse. Ej, den skal helst lige være varmet op, pølsen, inden den kommer i. Det er jo det, jeg siger. Det er lækkert nok, det er crisp. Nu må vi se, om ChatGPT har lavet en god guide til os. Så det er den, vi følger. Vi skal gå cirka 6,5 km i 600 højdemeter. Ja. Så nu må vi se. En time og 45 minutter senere. Var det hårdt? Ja. Det var lidt hårdt. Jeg er lige på vej ud for at mødes med Sofus, som er en god kammerat fra Danmark. Han bor hernede indtil juni måned, så det var lige en god anledning til lige at få set ham. Jeg er på vej hen til, hvor han bor, og så tror jeg, vi skal ud og have sodavand, en kop kaffe eller et eller andet. Ud og nyde, at det er 23 grader.
Den der overvej, jeg går over til i går. Vi går lige og bruger de sidste timer her i Barcelona, inden vi skal hjem senere i dag. Der er Labor Day her i Barcelona, og det er en form for helligdag. Så det meste af Barcelona har lukket. Jeg tror godt, vi kan slå 2 streger under, at vi skal tilbage til Barcelona. Vi har ikke smagt paella, vi har ikke været på rooftop, vi har ikke været i vandet, vi har ikke smagt empanadas, men så har vi smagt alt muligt andet og oplevet alt muligt andet. Det betyder bare én ting. Vi skal tilbage til Barcelona. Tak for nu. Vi ses, og tak fordi du har set med. Gracias, mi amigo. Selvom jeg synes, hans kørsel fortjener noget. Jeg skulle lige til at sige, det har du ikke gjort, vel? Hvad synes du om kørestilen? Lige lovlig meget kænguru-benzin. På den tank. Han har satme fået tanket noget, så den kunne hoppe. Ja.